Velkommen til Lavpros TV. Jeg hedder Michael Munkholt. Jeg vil godt vise, hvordan man monterer et toiletsæde. Når man får kassen hjem og åbner den, så ligger der et toiletsæde puttet ind i sådan et pænt stykke plastik. Og så åbner man posen, så får man alle de her ting ud i sin hånd, og så er man sig, oh, nej, hvad skal jeg nu gøre med dem? Det er faktisk ikke så svært, fordi man skal egentlig bare som hovedregel sige, at du skal bruge alle delene. Har du noget til overs, så har du gjort det forkert. Men lad os prøve at montere sådan en toiletsæde. Ja, så har jeg fået sædet pakket ud af kassen. Det her toiletsæde, det er presselit, der passer til et IFØ sign. Og så har det her soft close funktion. Om den har den her funktion eller ej, princippet i at montere den, det er det samme. De her dele, vi får med til toilettet, der kan vi lige få de her to frem. Dem skulle der gerne være to af. Den putter man ned i porcelænshullet her. Det skal så siges, der er nogle toiletter, hvor det her hul her, det er så lille, så man ikke skal bruge de bolde. Men det er ikke tilfældet på de IFØ sign i det her sæde, jeg skal montere. Så hvis porcelænshullerne er så små som dem her, så kan man ikke få dem her ned i, og så skal de bare smides væk. De her to pinde, der stikker op for sædet, der skal man tage de her gummipakninger. Det er dem, som man lige kan gøre sådan her med, der ikke er noget metal ind i. Fordi der finder faktisk nogle pakninger med, hvor der sidder en lille metalring ind i. Kan du se her. Og dem sætter vi ned på først, som det første. Og trykker helt i bunden. Det er dem, der kommer til at virke som en pakning, så der ikke kan løbe væske fra beslaget og ned bag porcelænen og ligger lugt. De andre dele her, dem venter vi så lige med at bruge. Dem skal vi først bruge bagefter. For nu skal vi have sædet lagt på. Og så er det faktisk bare at tippe beslagene ned i de her huller her. Sådan. Det er lige meget, hvordan det sidder. Lad det bare sidde løst. Det vigtigste det er egentlig bare det ligger nede her. Nu skal vi så tage en bold og en spændeskive. Den skal vende sådan, at herinde i det her lille det der er skåret ud her for toilettet, der kan omløberen sidde på, så den kan sidde herinde i. Så den skal vende sådan her, og sådan her, og så skal den skrues fast. Sæt den op omkring gevindet. Vores lille omløber. Løtræk. Og sæt den på her. Drej den op. Det er sådan noget derud. Så i posen, der følger sådan et lille stykke værktøj her med. Det passer lige op på mødetrækken, og så kan man spænde det hele uden at skal bruge en svensner eller noget. Når man har spændt den her, så kan man egentlig bare lade den sidde her. Den gør ikke noget fra, så næste gang man skal have toiletsædet af, eller man skal bruge værktøjet, så har man lige sådan en lille 10 mm værktøj der. Ja, når man så lige har sat og fingerspændt sædet her, så skal man lige undersøge, om det kan åbne op og stå selv. Det kan det, og man kan lige tage det ned igen. Tag kun den øverste, og så lige kigge ind i her, om det sidder lige, eller så skal man lige skubbe det til. Og man ser, synes det står lige, så spænder man det i begge sider. Sådan, og værktøjet det lader jeg bare sidde dernede. Sådan der, så er der monteret et toiletsæde. Ja, nu har vi monteret toiletsædet. Det tog cirka 10 minutter. Og det er også cirka det, en rørlægger har en brug til det, hvis man ringer efter ham til at gøre det. Jeg vil vurdere, at man får en faktura på en halv time, men når kørsel frem og tilbage, og snak og sige hej og farvel, og så montering og udskiftning af et toiletsæde. Kort og godt, det er i hvert fald helt klart en gør-det-selv-opgave, det her. Jeg hedder Michael Munkholt, Lavpris TV. Tak for det.